Det er da dejligt betryggende, at de går i gaden og passer på os. Ja. Specielt i sådan nattelivet, synes jeg. Når man sådan... Netop i frivilligåret 2018 har natteravnekonceptet indtaget Aarhus Midtby, og tirsdag den 1. maj mødtes de nye natteravne til en introduktionstur. Men først skulle de karakteristiske gule jakker fordeles. Blandt denne aftens frivillige træffer vi Stig Elstern fra Jysk Emblemfabrik. Jamen, jeg synes, det er et godt projekt, Natteravnene, at man kommer ud og gør byen lidt mere tryg for vores unge mennesker, som render rundt i byen. Og ja, vi laver ikke meget frivilligt arbejde. Jeg gør i hvert fald ikke tidligere, så jeg synes, det er jo rigtig dejligt at kunne være med til at gøre et socialt stykke arbejde her og være natteravn. Og så er det jo interessant også at være med og kigge lidt rundt, hvad der sker i byen. Og så er det jo nogle andre søde natteravn, man går rundt med. Vi går i en gruppe med tre personer, og der blander vi gerne kønnet, sådan så vi har to af et køn og en af en anden. Og det har sådan noget at gøre med, at det giver en god tryghed i forhold til blandingen. Gerne også anden etnisk oprindelse. Vi vil rigtig gerne være mangfoldige. Så det er den måde, vi går på. Jamen, vi er der for de unge. Vi er der for at sørge for, at de kommer godt igennem nattelivet, kommer godt igennem natten. Vi drager omsorg for, at de er i sikkerhed, at de kommer godt videre. Hvis de bliver kede af det, eller bliver dårlige, eller bliver uvenner, jamen, så kan vi træde til som natteravne. En natteravns udstyr er jo jakken her, men den er sådan set egentlig foreningens eje. Så den låner vi, når vi går på tur. Så den går sådan på skift og hænger et lokalt sted, der hvor vi har udgangspunkt. I øjeblikket går vi ude fra, eller over fra Frivilligcenter Aarhus i Grønnegade. Vi håber på at finde andre faciliteter på et tidspunkt, men det skal være et sted, hvor der er døgnåbent. Så det er en jakke. Vi får en t-shirt også, der har meldt os som frivillige ravne, som passer til os, når det bliver sommer. Jamen i sin tid, så blev man inspireret af natteravnene i Sverige, som har gået siden 80'erne og i Norge. Og der var så nogle ildsjæle tilbage sammen med forsikringsvirksomheden Skandia, som besluttede sig for at oprette natteravnene, og det startede så i Helsingør den 6. i 3. i 1998. I den ene lomme, der deler vi gerne bolsjer ud. Rigtig gerne. Og vi vil også meget gerne være med til at sprede glæde, hvis de unge gerne vil have det, fordi de unge skal selvfølgelig komme til os. Men ellers så har vi også noget andet, der kan sprede glæde og beskyttelse og tryghed. Så det deler vi også ud. Det er første gang, jeg er med ud at gå, så det var sådan en introduktionstur, som man kalder det. Altså, det var rigtig fint. Vi gik sammen med en erfaren dame, som har været natteravn i 10 år. Vi arbejder både sammen med SSP og med politiet og andre instanser også. Men det er meget, meget vigtigt, at vi jo er en frivillig organisation, som ikke rapporterer til nogen. Vi har heller ikke nogen myndighed selv. Så det vi gør, det er, at vi ligesom bare passer på de unge. Og det er klart, at i det øjeblik, at der så sker noget, som er uden for vores kontrol, så kan vi kontakte myndighederne. Jeg har mødt dem i Kolding, hvor jeg er fra. Ja, jeg har også mødt dem i Skanderborg. Ja. Men aldrig i Aarhus. Nej. Men det er bare fedt, synes jeg. Godt initiativ. Ja. Det var en lidt stille aften i aften. Jeg havde regnet med, at der var lidt flere mennesker i byen efter den 1. maj. Men der var vist også noget fodbold i fjernsynet, så det kan godt være, at det har afholdt nogen fra at være med. Men det har været rigtig spændende, og jeg er helt sikkert med på holdet fremover også. Jamen, der skal lysten til at passe på de unge, når de er ude i nattelivet, eller til større events, som sidste skoledag, eller andre større festivaler. 1. maj, som det jo er nu, kan man også komme ud og være den gode rollemodel. Natteravnene går altid sammen i hold af tre voksne, ædru personer, som træder til i det øjeblik, at de unge har lyst til at tale med os. Altså, jeg er jo social menneske. Jeg har sådan en social trang til at virke. Og derfor har jeg også været uddannet som misbrugsbehandler. Ja. Og nu er jeg blevet pensionist, så skal jeg noget andet, som også vedrører samfundet mig. Jamen, jeg synes, den er gået utrolig godt. Det er premierevandringen, og der er dukket rigtig, rigtig mange op, som har lyst til at være frivillige her i Aarhus. Og det betyder, at vores kampagne for at få Aarhus Midtby i gang nu er en realitet, og det er vi ekstremt glade for. Der er nogen der står allerbag, som er meget lave. Kan I komme lidt frem? Ja, vi må ikke komme frem, vi har vest på. Nå, I har ikke vest på, så prøv. Jo, I har vest på.